30-40, 13 puntos. God til at bringe sig selv under pres. Radwanska med nogle breakbold til Kuznetsova. Og har ligesom i andet sæt, og første for den sags skyld, ikke brug for specielt mange forsøg, før at den sidder der. Og 2-0. Og så femte parti i træk, at hun ikke kan holde egen save. Radwanska. Det er en rigtig flot duel, vi får til 15-0 Radwanska. Den hun får her, Radwanska, bliver altså lige fanget en lille smule bag en. Kuznetsova. Den her kan altså ikke lige få drejet den over. Der er ellers en motorvej over i højre siden. Sorry, lyder det over for kjolen, der sender tankerne over på en filuris. Der har altså også været sol, sommer og ren fest for Kuznetsova siden anden sæts begyndelse. Og altså ikke altid lige nemmere lige at dreje, hvor den her tenniskamp den bærer sig hen af. Men coach til Radwanska. Jak ją dopiero ustawisz, ale dobrze, ale wraca ci wiesz co, łatwiejsza piłka. Lepiej grasz potem punkt, jak zaserwujesz do backhandu i starasz się ostro do backhand ciała.
Ostro backhand ciało serwujesz, bo jak serwujesz... Nie chciała, ona mi stoi mezzaninę, to ona w ogóle Ale w stronę, no, jasne, ale w stronę backhandu. I drugi serwis ewidentnie pociągnij tak, żeby poleciało... Jeg anerkender, at ikke rigtig forstår en pind af, hvad der bliver sagt dernede, men synes... Og Radwanska har fået flyttet bolden ud til linjerne, når hun ligesom lige er trådt det der skridt frem, og også taget rykket fremad, jamen så er der altså muligheder mod Kuznetsova. Jeg ikke kalde hende en tung spiller, russeren, men kan i den grad godt flyttes rundt, så der kommer nogle åbninger og nogle muligheder. I staraj się więcej serwować backhand. Pierwszy serwis w górę do piłki z backhand. Drugi serwis ostro kręć backhand. Z forehandu robi ci po prostu więcej problemów. Tak na przestrzeni 2 setów więcej wyciągasz ze strony backhandowej niż z tej forehandowej. Trzymaj, cały czas walka. Trzymaj to piona, dawaj, hop. 2-1 er hun altså nede, Radwanska. Spørgsmålet om de ikke bare skal snakke om, hvordan hun får sat sin egen sav, og så prøve at få holdt den.